Nu er det her værk endelig færdigt efter 3 års tid. Eller det har i hvert fald været igennem flere år og flere processer, men den opstod også ved vandet ved Sande. Og hvor jeg havde taget nogle gipsafstøbninger af de fisk, som min drenge havde fanget derude i de 2 uger, hvor vi var der. Og tænkte, at det kunne være interessant, altså, fordi fisken, som former jo også meget smuk og er i en bevægelse. Altså, de bevæger sig hele tiden, og det der hav ser man kun lige overfladen af. Men man ved heller ikke, hvad der er dernede. Altså, og det er også en form for en underverden, eller en verden, man ikke kender, en verden, som man kan dykke ned i og se små glimt af, men du kan ikke leve der. Hvad er det, der er i den bevægelse? Og vi er jo også i en eller anden form for bevægelse hele tiden, som vi ikke rigtig kan fastholde eller beskrive. Og jeg tænker, det er måske det, jeg leder lidt efter, også i mine egne værker, det er finde en måde at beskrive de her spørgsmål egentlig om barndom. Altså, det handler om barndom. Det er mine drenge her, som nu er blevet 16 og 18 år, som ikke er små børn længere. Og det er dem, som jeg har fisket med. Vi har stået ved floderne i Irland, på søen, på floden, på åen. Og det med, at nu er de blevet store, og nu kan de ro deres egen båd, nu er det ikke mig, der skal afsted med dem længere. Men når jeg laver sådan en skulptur her, så kan jeg godt lide at bruge en form, som har en sammenhæng til en oplevelse og til et minde, en erindring, som har været, og som man stadigvæk kan bruge i de former, som man vælger at lave. Og den der gentagelsesproces ved at putte leret ned i en form, sætte det sammen med den samme form, altså ligesom at tage det samme skridt igen og igen. Så jeg arbejder med de her fisk og de her bevægelser og de her bølger og den her form, og så er det, at så er det går op for mig. Det er dem. Altså det er de her fiskene i vandet mellem mine hænder, som også forsvinder. Og det med at skulle få dem placeret, få dem konstrueret, få dem struktureret, få dem sat ind i en form, som jeg kan forstå og som jeg kan formidle videre et andet sted hen, det giver for mig en mening og gør det muligt at ligesom skabe de her former. Den har været en del undervejs, altså den er ikke kun blevet til i Hvide Sande og kommet tilbage til Sminge. Den har lige måtte en tur omkring Kravlund også for at blive brændt ude hos en keramiker kollega, fordi den ikke kunne være nede i min egen ovn. Jeg har i hvert fald tendens til at lave tingene for store til min egen ovn, og jeg skal huske på, at jeg har den her ramme, jeg skal holde mig indenfor, og det er ikke altid lige nemt. Og sådan er det, altså når man er godt i gang, altså med at skabe et værk, og strukturen bliver bare større og større, og tankerne forsvinder i et åbent hav og en åben himmel. Den siger, hornfisk og sild. Tag mig tilbage til havet, tilbage til barndommen. Giv aldrig slip. Og jeg tror, det vil hjælpe de her gentagelser, som opnår en eller anden form for rytme. Altså, der er en rytme, der er et åndedræt, der er noget genkendeligt. Bare det her i sig selv, synes jeg er enormt smukt. Det er mega flot. Det er i skabelsesprocessen, at tingene opstår. At der er nogle tanker, der ligesom får lov til at blive til et billede. Og nogle gange, altså, så ser du det ikke første gang. Altså, du ser det ikke første gang, og ser du det igen. Og hver gang man ser en ting, så opdager man nye ting i det. Og jeg tænker, altså, vi kan jo heller ikke suse igennem livet. Altså, vi bliver også nødt til at se de samme mennesker, se de samme steder, altså gøre noget igen og igen. Så jeg kan jo rigtig godt lide, når tingene bliver levende, og det gør ikke noget, det ligesom får. Altså, det her, det elsker jeg.
så er det, man kan lege med det. Hvordan skal det se ud? Skal det sådan bøje sig? Skal det åbne sig? Hvad sker der, hvis det åbner sig lige pludselig? Altså, så giver det luft til noget, men så bliver det lige pludselig sådan en væg, man skal komme igennem. Altså, så bliver det havet, der åbner sig, så bliver det bølgerne, der ligesom skyller op på land. Eller, og hvis man lukker det, så bliver det formen og strukturen, som får noget. Det opstår ved hjælp af hænderne, der ligesom får lov til at arbejde intuitivt og spontant. Det er den der underbevidsthed, som får lov til at skabe det her værk. Jeg har brændt den her skulptur 5-6 gange efterhånden, tror jeg. Den har ikke rigtig haft det udtryk, som jeg gerne vil give den. Så der er kommet nye glasurer på, der er kommet nye begitninger. Den er blevet vendt om i ovnen, den er blevet vendt på hovedet, på siden, rejst op, væltet igen, for ligesom at skabe en bevægelse. Det med at være i den proces og finde ud af, hvor den er på vej hen, og hvad skal den, og hvordan kommer vi derhen, den er lang. Men nu er den her. Den der med, at miste barndommen kan... Barndom er både glæde, men også en sorg. Barndom er noget, man omfavner, men noget, man holder om og holder fast i. Men det er også noget, man samtidig skal give slip på. Altså, det er ikke noget, du kan fastholde. Så det er mere det der med altså, det er en konstatering af, at noget ikke længere er der. Jeg kan skabe et rum, og for mig så repræsenterer det her rum en tid sammen med mine børn. Det repræsenterer det der fællesskab, som havet også har, og stimerne, som fiskerne svømmer rundt i, men som også forsvinder i nye farvande. Hvornår er det færdigt? Hvornår er man klar til at give slip på noget? Jeg tænker også det der med at hele tiden være i gang med det her værk. Altså hele tiden give det et nyt lag glasur, en ny farve, brænde det igen. Har måske også været med til at sådan lige holde lidt fast på de børn, som egentlig også er lidt på vej væk. Men nu er den her færdig. De svømmer videre. Og det skal de også. Altså det er jo med største glæde, at de skal finde deres egen veje, deres egen strømme, især strømme og drømme. Og de er nu på vej. Og det er den her også, den er også på vej nu. Nu kan jeg give slip. Det er aldrig til at vide, hvor værkerne ender. Om de ender i haven, i vandet, i samlerens stue, på biennaler, på udstillinger. Der er mange veje. Alt forsvinder. Altså, der er simpelthen ikke noget, vi kan fastholde. Der er ikke noget, vi kan gribe og ligesom tage med os i vores rygsæk for bestandigt. Altså, det med at skabe nogle værker, som bare står, som er brændt, og som er tydelige, og som er stærke og sådan robuste, giver en form for grobund. Både sådan en lethed, men også en substans, en styrke. Hvorfor tingene forsvinder, og forstå, at de er i konstant bevægelse. Det er også noget med den her lyd. Ja, så kan man ikke det næsten.